Start med at afbryde for strømmen til dit modem. Fjern strømkablet. Skru antennekablet af modemet. Tag netværkskablet til din computer ud. Har du kun tilsluttet dine enheder til Wi-Fi trådløs, skal du se bort fra dette punkt. Har du IP-telefoni, tag da telefonkablet ud. Skru antennekablet i dit nye Glenten-modem. Sæt netværkskablet i modemet. Har du IP-telefoni, tilslutter du telefonkablet i det øverste stik, hvor der står 1. Sæt herefter strømforsyningen i modemet og sæt stikket i stikkontakten og tænd. Første gang du tænder dit nye Glenten-modem, skal det finde den rette frekvens. Dette kan tage op til 60 minutter, inden modemet er online. Modemets dioder vil blinke under frekvenssøgningen. Dit modem er online og klar til brug, når der er konstant grønt lys i de første 4 dioder. Hvis dit Wi-Fi trådløs ikke er tilgængeligt, kontroller da om der er lys i de 2 dioder. Er der ikke lys, tryk da en gang på Wi-Fi-knappen bag på dit modem. Afvent minimum 10 sekunder. Husk, at du finder netværksnavn og kode i bunden af dit nye Glenten modem, eller i velkomstbrevet, du fik udleveret sammen med dit modem. Glenten, din forening.